Hej alle sammen, og velkommen til endnu mere Roblox lige her på kanalen. Vi skal spille Smoothie Factory Tycoon, og vi skal lige finde ud af, hvor vi skal bo, for det ved jeg ikke endnu. Lige kommet ind, altså. Rolig nu. Easy hobby. Og så en, der hedder Hard Hobby. Hard Hobby. Ja. Hvor skal vi bo, og hvor skal vi bygge? Unclaimed. Vi tager den her. Bum. Det er vores. Sådan der. Lad os lige kigge på, hvad. Skal vi se, hvad står der her? Gør alt muligt. No juice. Ja. No juice. Jar painter rebirth. Increase. Har vi nogen penge? Vi har ikke nogen penge. Game pass, der har vi heller ikke. Hvad? Open door. Lad os lige se. Kommer der så penge? Kommer der penge? Der er stadig no juice. Der er fyrværkeri. Men det er lidt. Det skal vi lige se. Det er snart nytår. Agtigt. Lad os lige se en gang. Hvor er det? Hold da op. Der er mange ting. Cancel. Jeg skal ikke gøre noget lige nu. Jeg ved jo ikke. Hvad står der? Strawberry blender free. Vi tager noget, der er gratis. Så er vi i gang. Der er mere free her. Er det sådan en, man skal stå og trykke? Nå, man skal bare trykke en gang, så kører den. Så er der jordbær. Strawberry. Der kommer meget. Det er da perfekt, mand. Det kan ikke gå bedre. Lad os lige se, hvad vi ellers her. Er der andet, der er gratis? Vi starter med det, der er gratis. Så tager vi noget til, der koster penge bagefter. Når vi engang har nogen. Rebirth. Der er mange rebirther. Men nu tjener vi ikke nogen penge. Hvad står der? Buckets 2 af 100. Okay. Yes, sir. Nej, man skal sådan gøre det der hver gang, at den ligesom er færdig. Okay, Converse Speed 200, Basic Upgrader, og der er mange ting her, mand. Hold nu op, jeg håber, I har en fantastisk dag derude. Åben dog. Se, nu begynder der at komme penge. Okay, det kan vi godt lide. Åben dog. Er det flere penge? Altså, pengene kører bare ud i lastbilen, og nu kommer de. Nu får jeg dem. Okay. Easy. Så det kræver, at vi skal have gang i alle de der ting og saver her. Jeg skal være der. Unstuck. Hvad betyder det? Okay, det vil sige, at de samler sig der. Så langt, så godt. Altså, jeg håber, at der er noget af det her, der ligesom bliver automatiseret efterhånden, som vi kommer i gang. Game Pass, det har vi ikke. Og vi har 4 penge. Vi skal herind igen. Man har travlt her på fabrikken. Fordi vi skal lige have åbent over her. Så er den åben i 30 sekunder. Og se, så står de herhen og kigger. Så skal man åbne igen. Så begynder der at komme penge ind der. Jeg håber ikke, at alt det der er noget, jeg har mistet, det der ligger på gulvet. Det er nok bare fordi, det skal se godt ud. Ikke? Lad os lige satse på det. Hvad har vi? 28 penge. 28 penge. Hvad kan vi gøre? Kan vi gøre noget for 28 penge? Så vi skal hele tiden holde den her kørende. Det bliver vi lidt nødt til. Okay, jeg samler lige nogle buckets af jordbær, så vi kan komme lidt videre og lidt monies. Og så er jeg tilbage, fordi prøv lige at se, hvor mange dropper og ting og sager, vi skal trykke på. Og jeg skal give jer skære, og vi har 28 dadler. Det kommer vi bare ikke langt med, vel? Det gør vi ikke. Og hvis vi lige får se, der er samlet så lidt der, så kan vi lige trykke op der. Og der er noget til 50 penge her. Lad os lige få det afsted også. Sådan, der begynder at ske noget her. Det bliver stort. Det ser i hvert fald stort ud. Vi trykker lige på den her igen. Sådan. Vi er klar igen. Hvad står der her? Altså, jeg føler lidt, at vi måske har spillet noget, der mindede lidt om det her med nogle tyggegummier. Jeg ved ikke, om det er det, og så er det bare ændret sig en lille smule. Jeg skal lige finde ud af, er der noget her, man kan gøre, der er gratis. Jeg tror nok, jeg sagde før, at jeg ville være tilbage lige om det, ikke? Lige siden har jeg snakket. Prøv lige at købe den der. Vi skal det gøre. Giv det så flere jordbær. Giv det flere jordbær. Men vi har samlet lidt penge. Det tager lidt tid, det her. Det skal jeg lige så sige. Men som I ser. Vi har gang i den der, og vi har gang i den herover, og jeg tænker, at vi lige skal increase speed med 200.
Lad os lige se, om det så ikke kan gå en lille smule hurtigere, fordi nu er vi lidt forud. Nå, den er stadig fyldt her. Går lidt hurtigere nu, ikke? Lad os få den afsted. Og lad os så komme videre. Se, herude der har jeg ikke lavet så meget endnu. Andet end det, I har set. Men det kunne være, at vi skulle investere i den der, og i en dropper. Yes. Spørgsmålet er, jeg tror, jeg fik sat den der gang, ikke? 250. Vi tager en dropper mere på den der, tror jeg. Af orangeade. Sådan. Jeg kom til at trykke på den der speed før. Det var ikke med vise. Så brugte jeg lige 200 kroner, jeg ikke havde regnet med. Det var sådan lidt nederen. Men pyt nu være med det. Og så lad os lige få lukket op her. Er der ikke noget, man kan... Processing speed, den kan vi sætte op. Skal vi ikke gøre det? Det gør vi lige, så går det hurtigere der. Vi kan sætte... Sådan, nu kan der være 20 derinde. Og... længere tid, ikke også? Sådan der, så skal vi bare have det her til at køre. Kør. Nu har vi jo... Okay, den er så lige... Jeg kom til at trykke flere gange. Pyt med det. Se, vi kan stadig sætte hastigheden op på denne her. Det kunne godt være, det var det, vi skulle gøre næste gang. Fordi vi er langt foran. Vi kører rimelig hårdt produktion her. Af jordbær og appelsiner. Lad os lige gøre sådan der, og sådan der, på den der, så kører de to. Koster banandropper, den koster 1000, og kiwi koster 8000. Der er også noget med nogle, er det water weapon? Ej, det var watermelon. Krystal. Okay, og der skal vi så op og rebirth først. Rainbow upgrader game pass. Jeg har da ikke noget game pass, men jeg skal trykke. Ej, det har jeg ikke, for det koster 250 bananer, så det har jeg i hvert fald not. Upgrader. 2.500. Triplast. 50.000. Okay, men det kunne være, at vi skulle prøve at gå efter to... Jeg tror, det er 2.500, det der skal betyde. Så det kunne være, at man lige skulle gå efter det. Og vi er bare bagud her. Vi har mange glas stående. Vi vil også gerne opgradere den her hastighed, men jeg tænker også, hvis der er en upgrader på vejen, så får vi mere for dem. Det er måske meget smart. Vi skal over og trykke igen. På dem her, det kunne jeg godt tænke mig, at det ligesom gjorde automatisk, ikke? Det ville da være helt vildt awesome. Lad os se, den er åben, og der er ikke plads too many. Ja, rolig nu. Processing speed, den kunne vi også lige sætte lidt op. Der er så mange ting, man gør her jo. Nu tjener vi lige lidt mere. Jeg tænker, at vi lige prøver at vente med at bruge penge, til vi har til den der upgrade. Så jeg er lige tilbage, når vi har 2.500. Be right back. Jeg er tilbage igen, og vi er i gang med lige at fylde en kasse mere. Men nu har vi de penge, vi skal bruge, så vi kan lave den der upgrade og lige se, hvad den kan og ikke kan. Så finder vi lige ud af lige om... Det er sådan der, ikke? There we go. Lad os bare åbne døren, fordi så kommer vi ligesom videre der. Og så lad os lige prøve med den her. Tryk lige på den. Lad os lige se. Ja, se nu. Se der. Nej, det er ikke... Nej, det er 6. 6 penge, ikke? Det er også noget. Sådan der. Så er vi videre der. Og... Hvad har vi så? 15.000 kan man køre den op til, og den der til 50.000. Vi har lige knap 1.000 penge tilbage. Dem tænker jeg, vi lige skal bruge på at opgradere den der speed, der er lige der. Så det kan vi gøre lige om 2 sekunder, når den der kasse er solgt. Bare afsted med det. Sådan der. Lad os lige prøve at trykke på den der igen. Lad os lige se. Går det hurtigere? Egentlig ikke, vel? Det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige til. Okay, lad os lige se, process speed, ja lad os bare gøre det sådan der, jeg kan ikke følge med alligevel, jeg kan simpelthen ikke stå her hele tiden jo, prøv at se hvor meget vi har, og jeg går ud og henter mere nu,
Og den der er lukket. Lad den bare være lukket lige nu, mand. Jeg kan slet ikke overskue det. Det er vildt stressende spil. Lad os lige trykke på den der, og på den der blend. Sådan der, og vi kan snart købe den næste til banan. Vi kan lige købe den der, sådan der, så har vi den på også, ikke? Og har ikke lige sat den i gang. Det er ikke, det gør vi der. Sådan. Altså, alle de der droppers derude der, det er sådan set godt nok, ikke? Men det er lidt en flaskehals lige det her jo. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre for at gøre det bedre. Automatic open door, det er selvfølgelig det, vi skal gøre, så vi skal op og have 25.000. Okay, vi ses, når jeg har 25.000, fordi så begynder spillet bare at køre det bedre og nemmere. Så ses lige om lidt, venner. Et øjeblik for jer, og 23.234 kroner for mig også. Det har ændret sig siden, men det var i den stil. 30.000, 30.500, whatever vi kalder tallene her. Vi skal ikke trykke på noget, vi ikke skal. Lad os lige se en gang. Yes. Inden vi lige trykker på det der, så skal jeg lige tjekke op, om vi er i... Vi skal lige have... Nej, de er i gang med at blende derovre, så det er perfekt, det er perfekt, mand. Prøv at se, hvor meget vi har kørende her, det er helt sindssygt. Men lad os få åbnet den her dør automatisk. Sådan der. Ikke? Nu skal vi ikke det mere, lad os lige se, det virker. Og så tænker jeg, at vi skal have increase speed på den der, så det går lidt hurtigere, fordi altså, jeg får produceret her, ikke? Men jeg tænker, at når nu den der er helt fyldt, se der, det kører helt automatisk, hvor er det fantastisk, men let's go. Så skal vi, nu skal vi lige have sat gang i blenderne herude igen. Der og der. Så skal vi i gang med bananer og alt det der. Jeg tænker, at vi lige sætter speed op på pakningen. Det koster 4.000, ikke? Det kan vi godt lige gøre. Det gør vi lige. Jeg skal lige se. Ej, ja. Prøv nu at se. Nu sker der noget. Se, det der, det er en hastighedsfølelse, man kan mærke, ikke? Nu sker der et eller andet. Så skal vi så holde gang i det her. Open door longer. Yes, 90 sekunder er den åben. Sådan. Hvad har vi? 6.000. Increase. Vi laver lige lidt mere plads derinde til. Nu kan der være 40 bøtter ad gangen. Sådan der. Nu kan vi faktisk slet ikke følge med mere. Nu skal vi i hvert fald have gang i nogle flere droppers. Nu har vi fået styr på det der, ikke? Nu kører det. Så skal vi have banana dropper der. Vi skal have den der. Lad os tage den der også. Og lad os bare tage den sidste også. Så har vi alle tre, ikke? Se nu her. Så lad os lige få sat gang den og den og den der. Så kører vi orangeri, jordbær og bananer, ikke? Så kører det. Så skal vi videre til, lad os lige se, hvad er det næste? Der er kiwi, blueberry og grape og raspberry. Det ved jeg faktisk ikke, hvad er. Coconut, det ved vi godt. Det er kokosnødder. Og vi skal have gang i vores... Vi skal have den der, det er 15.000. Det er nok den næste, vi skal trykke på, så vi tjener noget mere. Ikke? Det tror jeg. Så skal vi have gang i den til 50.000 også. Men nu skal vi så lige holde øje med, at alt det her, det er åbent hele vejen igennem, hvis det giver mening. Den der dør, den må helst ikke lukke nu, vel? Fordi så tjener vi ikke nogen penge. Vi har ryddet hele lageret lige pludselig. Før havde vi så meget, nu har vi ingenting. Sådan, afsted. Vi skal... Altså, det går rimelig hurtigt med at lave det, men skal vi ikke... Vi sætter den lige lidt op i hastighed der, sådan. Så går det endnu hurtigere, ikke? Og der kan være 40 derinde, open door longer, det koster 800. Godt være, vi skulle gøre det, så vi ikke skal tænke så meget på det. Det ændrer sig nok ikke, før vi trykker næste gang, men det gør vi lige. Om der er et blik. Nu skal vi lige holde gang i blenderne. Det er så også det, der hedder droppers. I kan se, de er allerede slukket. Det skal vi lige have gjort. Sådan. Som vores vigtigste opgave. Man kan godt købe den der, men den koster altså 150 Robux. Og jeg har stået og tænkt lidt over, om jeg tog at gøre det, men så tænker jeg, vi gør det ikke, vi gør det ikke. Vi fortsætter bare her, stille og roligt. Vi skal op på de 15.000, så vi kan upgrade noget mere. Vi har 15.000. Skal vi ikke opgradere? Jeg synes, vi skal opgradere. Jeg ved godt, vi burde også... Lad os lige tage den der. Lad os lige se. Så koster den næste 30. Men hvad giver det os så nu? Giver det plus... Det kan jeg slet ikke nå at se.
10,5. Okay, det var lidt svært lige at se. Okay, de her de er ved at være klar igen til drops. Til at skulle startes igen. Det er det, og det er sådan ligesom, det skal man huske, fordi hvis først man glemmer det, så går hele produktionen jo i stå. Jeg har set det. Jeg har regnet det ud. Det tog lidt tid. Nej, det gør det ikke. Det har jeg regnet ud ret hurtigt. For en gang skyld var det noget, jeg regnede ud ret hurtigt, at de her, de skal køre. Så der er den fede blenderen. Den koster 8.000. Skal vi lige trykke på den, så vi kan se den? Ikke? Se, hvor fin grøn den er. Så skal vi have 8.000 til den første dropper. Så er vi nemlig klar til den også. Og så skal vi nok lige til at have åbnet døren her. Lad os lige gøre sådan der. Så er den i gang. 178 sekunder er den åben nu, ikke? Så det er perfekt. Det tror jeg er godt. Jeg tror det er godt det her. Vi kan købe den første kiwi dropper. Så lad os lige få gjort det. Med det samme. Så tænker jeg også, at pengene begynder så småt at droppe ind, som man siger. Lad os få sat gang i den. Og vi skal snart have sat gang i de næste her. I dem her. Så vi lige gå videre, hvad man får for en spand kiwi. I gang med den der. Jeg ved ikke rigtig, om det er nødvendigt at vente på noget som helst andet end bare tryk. Nu trykker vi bare. Men som vi kan se, der er kun én dropper i den der, så det går ret hurtigt at overstå. 15.000. Lad os se, køb den næste kiwi drops. Det kiwi drops. Sådan der. Jeg har ikke trykket på den med vilje, fordi jeg ville lige vente til, at jeg lige havde det her. Så den kom med. Jeg tænker, det er meget godt lige at vente. Sådan, så skal vi bruge 22 til den næste. Hold da op. Hvad skal vi bruge herhen? 25, 50, hold da op. Det er dyre der, mand. Nå, lad os lige få sat gang i blenderne igen, fordi de er lige ved at løbe tør. 50.000 faktisk lige lidt over, ikke? Det kan alle se. Lad os lige købe den der upgrader her, fordi det tror jeg vil være en god idé. Og så synes jeg lige, nu skal vi se. Se, nu kommer der altså penge i kassen her. De er allerede ved at være tomme igen her. Lad os lige få sat gang i dem. Sæt lige gang i blenderne her. Sådan der, og så lige den sidste der blend. Sådan der. There we go. Vi er allerede oppe på 10.000 igen. Vi har lige brugt en formue. Prøv at se, hvor meget de der spande er værd. Jeg har åbnet op der, og den kører der. Sådan. Men ja, der er jo også det der rebirth. Jeg ved ikke. Skal vi lige prøve? Se lige, hvad der sker. Hvor rebirther man? Jeg leder stadigvæk efter, hvor man rebirther dem. Så jeg lige Mova herinde. Så tænker jeg, så løber jeg da lige hen, og så er jeg hej til hende. Så det er jo Mo. Hun er også i gang med bananer og det hele. Så vi kan lige prøve at spørge hende. Så er der, jeg tilbage igen. Jeg har fundet ud af Rebirth. Der skal man købe alt ting først. Så man kan få lov til at miste det hele på én gang. Og så kan man starte forfra. Er det ikke fantastisk? Jeg har været væk et øjeblik. Og det ses tydeligt. Okay, så vi gør lige sådan der. Og så tænker jeg, at vi lige, nu har vi jo mange penge lige pludselig jo. Så vi købe en dropper mere. Og så tror jeg, at vi skal til at sige tak for i dag. Og hvis I vil se mere af det her, så må I jo lige skrive det i kommentaren. Der. Der. Vi kan også købe den der. Sådan der. Så har vi en dropper kørende mere. Så det har vi gjort. Venner, jeg kører lidt videre på det. Og hvis I har lyst til at se mere, så lad mig det vide. Så skal jeg nok optage lidt mere af det. Så til vi ses igen, så må I have det rigtig godt derude. Tak fordi I så med. Pas godt på hinanden. Hej, hej, hej.